사요. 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 Nu er vi inde og skøjt. Fucking sjovt. Og opdateringen er, at vi er meget skuffede. Hun faldt. Den er nærmest umulig at skøjte på. Vi var her begge to inden sidste år. Den er så ujævn. Og den er helt ujævn. Det er nærmest sne, det er ikke rigtig is. Nej. Og vi er meget skuffede, fordi vi har betalt 30 kroner for de her skøjter. Men vi kan ikke rigtig køre. Vi kan kun køre på det lille stykke, og det er der, hvor alle er. Så indtil videre, der er det ikke en sådan vildt god oplevelse. Ikke. Hvad er status? Det går ikke så godt. Men vi prøver lige at køre op på den lille bane. Indtil videre der er taktikken at køre helt ud i kanten, fordi der er der en lille smule chance for, at man kan skøjte. Det var sgu tæt på. Ja. Vi har været her i sådan et kvarter nu, måske 20 minutter. Vi keder os allerede lidt, fordi at, det er svært at skøjte her. Så vi er lidt skuffede. Sidste gang vi var her, der var det fedt. Og grunden til, at vi er her, det er også fordi, det er hyggeligt inde i byen og sådan noget. Man kan også gå ud i Gigantium i Aalborg, hvor der nok er lidt bedre is, men det er indenfor. Så hvis vi skal ud og skøjte igen, så bliver det nok der. Hvis man bare gerne vil hygge sig, hvis man ikke er særlig god, så kan man godt tage herind. Man skal bare håbe på, at isen den er bedre. Men hvis man gerne vil skøjte rigtigt, så skal man nok tage Gigantium. Det var alt for den her video. Vi håber, at I følger underholdt, og så ses vi igen næste video.